Stå her. Jeg føler, at jeg skal til noget et eller andet meget, meget, meget pinligt. Det kan godt ende med at blive lidt pinligt, det her. Jeg tænker ikke rigtig, du ved, hvad dem på lageret, de kommer kørende i om morgenen, fordi de møder jo før dig. Så du skal nu matche personen til bilen! Okay. Det er vores helt fantastiske lagerpersonale, der lægger ansigt nu til bilen. Og I kan jo sidde og gætte med derude. Og så får vi facit til sidst. Det er fra VV og så over til C3'eren derovre. Hvem kører VV? Du må ikke spørge dem om noget. Ingenting. Nej. Oliver? Ja. Du ligner en, der kører i en Renault. Twingo. Jeg tror, det er din. Ja. Jeg har set dig køre en hvid bil, tror jeg. Du kommer fra landet af. Du er den 208. Ja, der er to, kan man sige. Jamen, den hvide. Den hvide, ja. Ja, den hvide. Du har et barn på vej. Folkevogn. Og så har vi jer to tilbage. Det er jo, ja, C3 208 Peugeot. Okay, Jeg føler, den du er meget selvsikker også. Ja. Vil dem, der har rigtig bil, eller dem, der står foran den rigtige bil, træde et skridt frem? Okay. Stærkt. Det er stærkt. Så kan du lige, det kan du lige få lov til. Bare lige for en god ordens skyld. Altså jeg vil sige, 2 ud af 5, det er faktisk rimelig godt gået. Så vi laver bare lige en rokade. Så Oliver, du rykker hen til Folkevogn, Twingo og så Peugeot 208. Vil dem, der står foran den rigtige bil, træde et skridt frem? Okay. Godt Det er gået. sgu da okay. Ej, det er godt gået. Godt gået. Bang, mand! Tusind tak for hjælpen. Det var I virkelig gode til. Ja.